Hey beauties, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg har lige opdateret min øjenbryns-tutorial. Den her omgang er det bare sådan en hurtig øjenbryns-tutorial, som at bare til hverdag, i stedet for at man skal sidde og bruge lang tid på sin øjenbryn. Jeg kan godt bruge faktisk en hel op til en halv time på min øjenbryn nogle gange. Og i dag har jeg faktisk bare kun brugt omkring 9 minutter på at lave mine øjenbryn, og det er faktisk ikke taget så lang tid, og det er faktisk... Det er ikke en sponsoreret video, men jeg har fået sendt de her produkter, jeg bruger til min øjenbryn, og jeg har ikke nogen krav på at lave en video. Men jeg bliver simpelthen bare nødt til at vise jer de her produkter, og nødt til at vise jer, hvordan jeg gør det, fordi jeg synes, det er amazing. I ved, jeg bruger nærmest kun Anastasia Beverly Hills til min øjenbryn, og jeg vil også gerne prøve noget andet end Anastasia, og jeg har fået de lækreste produkter sendt hjem fra en beauty pair, eller beauty pair, som hedder jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det står her et eller andet sted, hvad det hedder lige om lidt. Og jeg har fået sendt Nilens Jords nye øjenbrynsprodukter, så jeg synes bare, vi skal til at komme i gang, så I kan se, hvordan jeg får fikset de her flotte hverdagslook. Og det er faktisk ikke noget derfra, det er faktisk bare min Nicki Valls Eyebrow Eyelash Børste, som jeg har vist jer en haul med alle hendes børster, pro-børster. Jeg elsker virkelig bare den her børste, virkelig. Altså den kan også godt bruges til øjenvipperne, men til at lige fordele sin øjenbryn og lige børste den, så er den her bare fantastisk. Børstet min øjenbryn, så bruger jeg det her nye produkt fra Nilens Jord, og den hedder Brow Fix. Den hedder Brow Fix, og den er bare helt almindelig shell. Der er ikke noget farve eller noget som helst. Den er lidt tyk i det, synes jeg, i forhold til en almindelig shell, men det her det er også en Brow Fix. Men den bruger jeg faktisk bare til at starte med, bare lige for at kunne markere det, og bare for at kunne lægge det, og for at alt det andet produkt, jeg bruger, sådan sidder fast, i stedet for at jeg skal til at bruge en shell ud over det. Det er jeg faktisk ikke så vildt med. Jeg kan bare skulle lige bruge en shell eller sådan en her brow fix, inden jeg bruger produkterne faktisk. Så er det bare mega godt med sådan en her. Virkelig, virkelig, virkelig overrasket over den her. Virkelig, det er den helt nye brow-linje fra også Nilens Jord. Det er faktisk bare Nilens Jords produkter, dem her. Og jeg har den i farven nummer 206 Dark Brown. Og den er så fantastisk børsten. I kan lige se den farven her. Jeg har spottet den her, den er Dark Brown. Og den er bare så smooth, og man kan virkelig, virkelig, virkelig selv bestemme, om man gerne vil have dramatisk øjenbryn med den her pensel, og eller man bare gerne vil have naturlig nogen. Og jeg synes simpelthen bare, den er fantastisk. Jeg er virkelig, virkelig taknemmelig for at have fået prøvet den her, fordi den er virkelig, virkelig fantastisk. Og det bedste ved det er, at den har også en børste på den anden side, som man lige kan rette rundt lige efter man har påført den her blyant, og jeg synes virkelig, den er fantastisk. Jeg har rigtig, rigtig mange blyanter. Jeg har den faktisk lige liggende lige foran mig. Jeg har den her fra Anastasia. Jeg har den her fra NYX. Den her bliver min yndlings i en lang tid nu. Virkelig, virkelig. Jeg kan også godt lide dem her. Det må jeg sgu indrømme. Men den her, den er virkelig, virkelig. Den er virkelig high power lige nu. Den er virkelig, virkelig fantastisk. Det synes jeg virkelig. Så der er det hele med den her, som er en brow, altså det er bare en puder, øjenbrynspuder. Og jeg har den i farven også, der er dark brown, og de kan fås i to forskellige, jeg tror den anden, den er brunette, jeg kan ikke lige huske det. Jeg linker det hele i beskrivelsen,
Og en fantastisk pudder også. Jeg kan prøve at swatch den her. Jeg bruger altid dark brown til min øjenbryn. Det er den farve, jeg altid går efter. Den har også en fantastisk spejl. Jeg brugte de produkter også lige rydde op efter mig selv med en concealer. Der brugte jeg bare den her fra min BH Cosmetics Concealer Corrector palette. Og jeg brugte bare den lyse concealer bare her til under mine øjenbryn. Jeg synes virkelig, virkelig, det er fantastisk. En hurtig rutine til hverdag, hvis man ikke har så meget tid, synes jeg. Jeg synes virkelig, virkelig, at det er gået hurtigt. Jeg tror, jeg har brugt 10 minutter på alt det her med min øjenbryn, faktisk. Altså, videoen kommer ikke til at tage 10 minutter, men det har brugt maks 10 minutter på det. Jeg synes virkelig, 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 det ser godt ud. Jeg er helt vild med det, og jeg må faktisk gerne lige skrive kommentar, hvad I synes om det, og hvad I synes om min bryn lige nu, og om I kan lide den. Alle produkterne er linket i beskrivelsen, og I må meget gerne give en like, og så ses vi meget snart igen. Hej.